skal vi have noget, skal vi have noget lyd med her på vores, mens du filmer os eller hvad? Siger du han? Ah, fedt. Okay. Jamen så laver vi bare det vi skal lave her. Siger du først? Er vi klar? Det går. Ja, det kan jeg godt. Vi kører. Hey, og velkommen til Viborg Metal Festival 10 års jubilæum her på Paletten i Viborg. Ja, ja. Her er et godt østjysk band, dejlig fresh. Dix, er du ude at skide, eller? Er I med? Ja! Jeg var da også i godt humør. Anarki! Anarki! Nu er vi lige udenfor. Det er selvfølgelig lidt kølig stadigvæk. Det er marts. Start marts. Det er 1. marts. Men udover den lækre musik, så bliver der bare budt på vanvittig god mad. Der er herovre fra den kære Christian Basse, som vi plejer at kalde ham, den rullende pølsemand, som serverer de fantastiske hotdogs. Skal vi lige høre? Christian, er det her ikke bare fantastisk? Hvorfor er du her? Du plejer altid at være på Viborg. Hvorfor er du her? Jamen, det er fordi, jeg hørte rygter om, at Metal Zone de kom forbi, og så tænkte jeg, jeg håber bare, de kommer over forbi mig, det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Og nu lykkes det, så nu er jeg ikke sikker på, at jeg kommer igen. Nej, jeg har været heroppe nu i, ja, siden de startede, tror jeg faktisk. Der var et år, jeg ikke var her. Ellers har det været hvert år, jeg bor jo lige i nærheden, så, og så er det bare hyggeligt, det er fedt. Sådan. Tak! Så fik vi lige et reklame for, prøv lige at se de her fantastiske pølser. Det er fantastisk. Jeg går lige lidt videre herover, fordi her har vi, jeg ved faktisk ikke engang, hvad hans rullende madbod her hedder, men vi kan fange ham herover. Han står her, manden, som laver nogle af de mest fantastiske burgere. Du er på Metal Magic. Nej, for Metal Magic, fuck dig. Du er på Viborg Metal Festival i år. Hvad tænker du om det hele indtil videre? Er det en succes? Det er genialt. Det er kraftigt med et fedt koncept. Det er første år, jeg er her. Ja. Jeg synes simpelthen, det er pisse hyggeligt. Ja. Alle røvhullerne er her. Ja, altså, så kan det ikke blive bedre. Altså, det kan fandme ikke blive bedre. Jamen, er det ikke fantastisk? Hvad serverer du i år? Burger. Jeg har simpelthen lavet, sous-vide-stegte burger, kyllingeburger og veganerburger. Og jeg har hørt, at du laver det stort set helt fra bunden med boller og det hele. Helt lortet. Altså, plantebaseret, de er kørt helt ned i bunden, fordi det er simpelthen lavet ved at tænke, jeg kan ikke få det her, uden jeg skal være 100% sikker på, at det er rent plantebaseret. Ja. Så jeg har bagt boller, jeg har bagt bøfferne. Bøfferne har stået formet. Til de almindelige bøffer har jeg stået formet og vakuumeret selv. Jeg har lavet 400 klar, så de kommer bare an. Sådan. Man får fandme god mad her på Viborg. Der er lige en enkelt madbod. Tak skal du have. Der er lige en madbod herovre mere, som jeg egentlig ikke kender så meget til, men vi skal da lige høre, hvad det er for noget. Goddag. Hej. Må jeg lige spørge om noget? Blusset hedder den her madbod her. Hvad serverer I herovre? Jamen, vi serverer curry to hell. Det er en karrysuppe med udonnenudler. Og så har vi lidt toppings på også. Og så citrongræs tofu. Og herover der har vi Devil's Choice. Det er en... Jeg har en kammerat fra Indien, der hedder Nivet, som har lært mig at lave en rajma masala. Og så for at passe ind i temaet, så har vi valgt at kalde den for Devil's Choice i stedet for, fordi den er rimelig stærk. Sådan! Vil du have, den skal eddermame prøve senere. Tusind tak skal I have. På Viborg, der får vi sgu det hele. Vi får ikke kun den gode musik, men vi får eddermame også den lækre mad. Lige fra en pølse til, som I hørte her, egentlig, lækkert. Så har vi lige været ude ved maden. Så kommer vi herind, hvor der er en fantastisk bar. En mega fantastisk bar. Prøv lige at se her. Udover at de serverer drink som gin has og alt muligt halløj, så er der bare et kæmpe udvalg af sindssygt lækre øl. Så mit spørgsmål er bare til jer derude, der ikke er på Viborg i år.
what's not to like? Altså, I har det hele. I har musikken. I har maden. I har ølene. Vi ses til næste år. Og barn, som vi lige har været i, den ligger lige over for salen her, hvor musikken den er. Så lad os lige prøve at se, hvad der sker herinde. Der er eddermame gang i den herinde. Det er Arcane Order, der spiller lige nu. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Det er eddermame fantastisk, det her. Der er knald på. Der er eddermame spark på. Jeg kobler mig lige op her. Jeg kobler mig lige op. Så den ene god. Jeg kan vide, at vi skulle spille her, der bliver mega glad. Så, og det var mega fedt at spille her. Pisse fedt. På Sjælland, det er nice. Og så skal vi spille til Heavy Arc også. Så det er altså, det er også en kæmpe drøm. Heavy Arc, Danmarks fedeste, hyggeligste fucking festival. Ja. Lidt på niveau med Viborg. Lidt på niveau med Viborg, det er Viborg også. Og hej, min ven. Og hej med dig. 10 års jubilæum. Det er det, ja. Jeg er fuld, og jeg aner ikke engang, hvad jeg skal spørge om. Men, vi står her sammen med Michael Geier, som er en af arrangørerne bag Viborg Metal Festival. Hej, min ven. Og hej med dig. Det er for 10. gang, at I holder den her festival. Det er det, ja. Hvad synes vi om det indtil videre? Nu har vi været igennem de første cirka 3 bands på festivalen. Er det en succes? Indtil videre er det, at vi har fået vildt positiv feedback på... Altså, vi har 2 bands, som er ret ukendte i Danmark, og de har blæst folk bagover, så det er vi kun glade for. Må jeg nævne Confess? Ja, det må du i hvert fald. Confess var fantastisk fede. Viborg Metal Festival, kom nu, venner. Viborg, vi ses. Er I her ikke i år, så ses vi til næste år. Skal vi ikke satse på det? Det skal vi satse på. Sådan. Tak, Maja. Der er noget kebab, og der er noget chili con carne, og det hele det er drysset over med vingummi. Det er den nyeste dog her fra Christian Basses, som hedder en Johnny Dog. Så den skal prøves. Det er vist godt, det der.